Okay, så vær så alle sammen, og velkommen til den her video her. I dag, der skal jeg lave en video, som jeg tror ikke er blevet lavet på dansk YouTube før. Jeg har selv fundet på ideen. Måske er det lavet før på udlandsk YouTube, men jeg tror ikke, den er lavet på dansk YouTube i hvert fald. Jeg har selv tænkt på ideen, og det har jeg simpelthen tænkt mig at vise nu. Den videoen går ud på, det er, at jeg skal bruge den her app her, der hedder Tiny Decisions. Ikke spons, okay? Og der kan du lave dit eget lykkehjul nærmest. Og så kan du skrive en masse ting der på. Og så skal det styre mit liv i dag. Og jeg har allerede fået morgenmad, så det er sådan, hvis jeg skal vælge morgenmad. Så det bliver ikke noget. Det bliver middag og aftensmad, hvis jeg skal have mad. Så ja, lad os bare komme i gang. Jeg vil lige vise, hvordan den fungerer. Jeg for eksempel har, da jeg var til Nibe Festival, der brugte jeg den for eksempel, da jeg skulle hen og spise, for jeg gad ikke. Jeg vidste ikke, hvad jeg gad at tage. Og der var der jo, jeg havde burger, der var sushi, og der var, hvad den hed, pizza. Og der gjorde jeg så sådan her. Så kan jeg se, den så spinner. Og jeg skal så have pizza, står der. Så det at jeg for eksempel har tænkt mig at gøre med alle mulige andre ting også. Og når jeg skal hen og spise, bliver det altså ikke kun burger, pizza og alt muligt usundt pis. Så ja, lad os bare komme i gang. Okay, så den første ting, det er simpelthen, hvad skal jeg lave lige nu? Og den første ting, det er at gå i storcenteret, cykle en tur, se Netflix eller se en film for eksempel. Spille, gå med Molly eller hoppe på trampolin. Så ja, lad os bare spænde. Cykle en tur! Så lad os bare komme i gang med at cykle en tur. Så skal vi ud og cykle. Så ja. Lad os bare komme afsted. Jeg ved ikke helt, hvilken rute vi skal cykle. Men vi kan finde på noget. Så ja. Lad os lige finde ud af det. Men nu tænker jeg, at jeg tager ikke sådan en hurtig tur, så jeg ved, at jeg tager ikke sådan en lang tur, så jeg kender en god vej. Ja. Jeg ved ikke helt, om jeg tør at cykle så langt med kameraet her på, for jeg har bare skruet min Gorilla Tripod fast rundt om styret. Det sidder ikke så tæt. Jeg er sådan lidt bange for, at lige pludselig så falder den af. Selvom at måske min kamera ikke har det bedste kvalitet, så er det stadig kostet omkring 1.500. Jeg købte det godt nok for mange år siden, det er nok ikke lige så dyrt nu. Men i hvert fald, det er stadig rimelig mange penge, jeg har givet for det. Det var en hel omgang fødselsdagspenge, jeg gav for det. Og det gider jeg ikke gå til spilde. Så jeg kører lige så stille, forsigtigt. Faktisk lige nu, der kører jeg faktisk over ved Elgiganten. Og jeg kan se biografen herfra. Jeg er over ved noget, der hedder Shoppen. Her tæt ved hvor jeg bor. Jeg kan lige prøve at cykle, så man kan se skiltet i baggrunden over. Det kunne man faktisk godt. Lige der, nu skal jeg passe på, at der er bjørneklør rundt om det hele. Her hvor jeg cykler. Der er blomster det hele, mand. Sindssygt. Ej, jeg tænker, jeg kender en god rute. Sådan cykler jeg. Så jeg tænker lige, vi tager en lille timelapse. Okay, så nu skal jeg til at have noget at spise, fordi jeg er rigtig sulten. Så ja, vi har her what to eat, og der har vi pizzarester, fordi vi fik pizza til aftensmad i går. Et stykke brød, seafood, sunset, toast. Så lad os bare få spændet. Seafood. Det lyder lækkert. Lad os bare få det at spise. Bum. Så skal jeg til at spise, og der er måske lidt ro i baggrunden. I kan se en halv vandmelon, en sodavand. Det er ikke min den der, men
Og en masse dansk vand og en Pepsi Max i baggrunden. Ja, og så mikrofonen fra min honningevideo. Så nu skal jeg da bare komme i gang med at spise. Så vi starter med at tage noget drik. Dejlig kold. Og så tangen her. Sådan der. Hold da op, det er frisk. Prøv lige at se det der. Nu vil jeg lige spise resten. Og se noget YouTube. Og det ved jeg ikke helt, om I gider se. Så ja. Okay, nu skal jeg til at spille. Så nu skal jeg finde ud af, hvad jeg skal spille. Så lad os bare komme i gang. Roblox. Nå, lad os komme i gang med noget Roblox. Okay, så nu skal jeg til at spise aftensmad. Så ja, jeg tænker, at jeg vil spille nu. Og der er Hot Wings restaurant, McDonald's, Sunset Toast, pizzarester og stykkebrød. Håber ikke, det bliver brød, så lad os bare få spillet. Hot Wings. Bruh, chill. Det lyder lækkert. Lad os få spise nogle Hot Wings. Okay, så nu har jeg, hvad det hedder, maden her. Og selvfølgelig dansk vand til. Sindssygt godt, jeg har noget hvidløgsbrød og kyllingevingerne. Skal vi lige smage? De er rimelig gode. Nu ved jeg godt, folk de normalt laver sådan en her. Men det synes jeg, det bliver lidt ulækkert. Så det gør jeg ikke. Men jeg spiser lige maden. Så ja. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I gad at se med. Husk at subscribe og like og kommentere. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!